Jens Christian Poulsen har gennem de seneste 6 år udviklet tiltag og arrangementer, som bringer studerende og undervisere sammen på Kemisk Institut. Blandt tilbudene er morgenmadsgrupper, hvor førsteårsstuderende kan få gode råd om faglige og sociale udfordringer af rusvejledere og en underviser. En årlig galafest for studerende og ansatte med priser til bedste projekter og videnskabelige artikler. Og The Nobel Crystal Ball, hvor der er nomineringer og paneldebat om, hvem der skal have Nobelprisen i kemi. Jens Christian Poulsen er dette års vinder af Studiemiljøprisen. Jens Christian, han fortjener Studiemiljøprisen, fordi han er en rigtig stor del af det sociale miljø på kemi. Der er rigtig mange af de idéer, som både rusvejledere, men også bare andre studerende, de har, som ikke kunne være muligt, hvis ikke at Jens Christian han havde stået bag. Både som støtte og altid til at give god opbakning, men også til at hjælpe med at få det økonomiske på plads. Det at modtage Studiemiljøprisen er en stor glæde for mig. Det er altid dejligt med et klap på skulderen. Der er nogen, der har set dig og synes, din arbejdsindsats gør en forskel. Det er en dejlig fornemmelse at stå op til jer om morgenen. Et godt studiemiljø, det er, at de studerende har en arbejdsplads, hvor de er trygt og glade kan gå hen til, når de nu møder ind på arbejde. Og det er en kombination af at få bygget broer mellem underviserne og de studerende, sådan så de gør hinanden gode. Det at arbejde med studiemiljø, det har været en stor glæde for mig, lige siden jeg blev engageret i det. Det er, at jeg kan se nogle resultater sammen med de studerende. Vi sammen gør hinanden gode. Det er en stor glæde for mig hver dag.